Hos Finance for You ved vi, hvor vigtigt det kan være at have en bil for at få hverdagen til at hænge sammen. Vi hjælper dig med bilfinansiering, også selvom du måske står i RKI eller debitorregisteret, så du kan komme til og fra arbejde. Vi skaffer dig også en bilforsikring, så du ikke skal tænke på det. Udgiften til forsikringen betales hver måned sammen med billånet.